at lave forskellige temaer til folk, der nu måske ikke kender alle temaerne i FIFA. Folk tænker, teamadraktie, det skulle være lort i FIFA, man skulle da bare spille med dem, man har lyst til, man skulle da bare spille Mbappé, Neymar, ligesom alle andre. Ja, det kan man også gøre, hvis det er det, man har lyst til. 100%. Man kan gøre lige, hvad man vil, men jeg kommer aldrig til at være typen, der bare sidder Mbappé, Neymar og Højlet Vira daget. 99% af dem, der spiller, de spiller sådan. De spiller med de bedst mulige spillere til den billigste pris. Sådan er de fleste, der spiller. Men sådan spiller Drake ikke. Det er også det, der er det gode ved at spille. Og det er det, der kommer til at blive det gode ved FIFA 22 herinde. Når vi ikke lige så mange viewers, som vi havde på Twitch. Men det skal nok komme. Jeg har lavet en lille time med til ham i kjernen, der skriver det. Nu laver vi Brasilien teamet. Vi laver masse video, en video om dagen med det. Og Brasilien, det er en af de temaer, jeg godt kunne finde på at spille. Fordi det vigtigste ved teamet, det er R9. Skal være i teamet, og hvis Roberto Carlos skal ikke være der, R9 skal være der. Og R9, han er i Brasilien, Milan, Inter, Barca, Real, ikke? Så det er en af teamet, jeg skal spille, ikke? Milan, Inter, Barca, Real, Brasilien, det er egentlig, jeg skal spille. Og Brasilien teamet, der er confirmed Cafu, og det er kæmpestort. Der mangler tre kort for Brasilien, helt sygt. Der mangler målmands kortet, og så mangler der en centerback. De har allerede en centerback, der kommer tilbage til. En centerback, måske en Lucio eller andet, så en målmand, der kan være en Dida. Måske kommer Dida, det håber vi fandme på. Dida, og så en gudforsvar, og så en defensiv midtbanespiller, Icon kort. Det kunne være helt sygt. Men altså, Brasilien har måske det sygeste hold. Måske, altså det kommer, hvem man er, ikke? Lad os starte med målmand. De har en lidt kedelig målmand her. Jeg er en lidt kedelig målmand, Alisson her. Alisson, det er lidt kedeligt, men okay, han er der. Det er den bedste, de har. Man kan også sige Ederson. Men Alisson har 2 rating mere. Altså, der er ikke så meget at sige. Altså, om du kan ikke mærke forskel på, hvem du bruger her. Det kan du ikke. Altså, det kan du bare. Jeg ved ikke, prøv lige at se deres stats her. Der står skydestats, der står sådan markspillerstatsene i statsene, prøv at se her, ikke? Der står ikke målmandsstatsene, en eller anden mærkelig grund. En af mærkelig grund, så står der ikke målmandsstatsene. Jeg kan jo ikke engang søge på ham. Der står pace og så videre, ikke? Så ja, det er lidt baby. Men fuck it, det er en fejl på hjemmesiden, ikke? Nå. Alisson. Og så Cafu på højre bak. Cafu er jo den nye højre bak. Han kommer. Cafu, den kommer. Den er confirmed alle steder. Bare vent og se, den kommer. Nu kan vi tage... skal vi tage det samme billede op som sidst? Statsene, det ved vi ikke. Men det er også lige meget. Statsene kommer på et tidspunkt. Cafu her. Cafu Misen kommer her i osten. Og Cafu er ham, der har spillet flest kampe for Brasilien. Det er... børnene kender ikke Cafu, fordi... han er selvfølgelig en ny mis, ikke? Men vi glæder os til at se Cafu. Han er i Milan-teamet og Brasilien, så han er klart en lækker, lækker, lækker mis. Han kommer, det er stort, ægte lækkert. Så Cafu kommer til at spille højre bak her, og så har vi Carlos Alberto. Carlos Alberto er mit banemis. Og man kan tage det her kort, han har. Det her kort, Capita står det her, Capita og Capita. Carlos Alberto, han har 4 kort. Han er midterforsvaren på den ene, og så er han bak på de andre. Så man kan starte med at tage det her kort. Han er rigtig god her. Han er rigtig god. Så det er varmt. Du kan se ham her. Carlos Alberto. Du kan se her. Altså, man kan også have det her kort i starten. 93. Og spørgsmålet er, om det her kort egentlig ikke er bedre. Prøv at se her. Om det her kort egentlig ikke er bedre. Bare direkte på defensiv. For han er lige høj. Han er mere pace. Mister sig lidt kemi. Mere dribling, mister sig lidt kemi, om det her kort egentlig bare er bedre end det her kort, det tror jeg. Det føles lidt mærkeligt at have en højere bak på midterforsvaret, men... var det prime det der? Jeg tror, det var nok prime. Ja, det var prime. Det var prime, det skal vi ikke have. Så det her kort. Spørgsmålet om det her er bedre end det her. Det er ikke sikkert, at det faktisk er bedre på grund af kemien. Det vil jeg ikke gøre mig klog på, men jeg vil nok gå med det her kort. Så ja. Nu hvor Cafu 100% kommer, så kan vi lige så godt lade være med at bruge Carlos Alberto.
på bakken. Det kan vi lige så godt lade være med, fordi jeg kan få kommer, så vi skal bruge ham der, ikke? Men altså senere, så vil man kunne bruge ham her, så vil du kunne bruge ham på det her kort her, og så vil han have 93 pace, så miste lidt, og det vil være stort. Han er lige så høj, som han er der, ikke? Så ja, det vil være fint. Så er rigtig mange tryhards, der bruger nogle af de her på midterforsvaren, ikke? Men ja, lad os starte med det her kort her. Og så er vi ude skide her i starten. Nations, ikke? Så skriver vi her Brasil. Og så skal vi have positioner. Center back her. Og hvad har vi så? Nu skal vi kigge på det her kort. Vi har Marquinhos. Vi har Diego Carlos. Nu skal vi kigge på de normale guldkort. Og han er nok det bedste, vi har lige i starten. Der er også Militao. Lige i starten. Jeg går ud fra Militao for en upgrade. Lad os bare tage Militao i stedet for. Han har mest pace. 78. Han har mere end Marquinhos. Så lad os tage Militao, ikke? Men der er også Marquinhos. De skal nok få 1000 upgrades. De her gutter her. Vi kan også bare tage Marquinhos, fordi han er højst rate. Vi tager Militao, ikke? De kommer til at få sådan... Altså, han kommer også til at få en upgrade. Og Brasilien er en af dem, de lande, som får flest kort i promos, flest informs osv. osv. Så når du er på scenen, så er det bare, når var det 4 informs den her uge, når er det 5 næste, du er ikke sikker, at de får hver uge, ved, men der er stor chance for, at de får, ikke? Så det kan godt være, at det ser lidt nederen ud med Militao, der er også en Diego Carlos fra Sevilla, hvor han spiller. Det kan godt være, at det ser lidt lort ud, men det er det ikke. Det er fint nok, og det bliver upgradet meget hurtigt. Der er masser af muligheder, ikke? Og så har vi min yndlingsspiller i FIFA, Roberto Minsen, og nu tager vi det kort, som man kan få i starten, han er Diego Carlos, ikke? De har så mange kort, altså, de fik også Casemiro, de fik også Casemiro-kort hurtigt sidste år, det her kort her. Casemiro, prøv at se det her kort her, det fik det her kort i starten, det her, ikke? Det var forholdsvis hurtigt, det der freeze der, det var forholdsvis hurtigt, jeg tror, det går godt, det først var til jul, men det er også forholdsvis hurtigt, så kommer det her kort ind, bum, så er du sådan allerede sikkert, du ved, ikke? Og det ser lækkert ud, ikke? Men ja, Roberto Carlos, han er en lækker mis. Det er ham, vi elsker højst på jorden. Så det her kort skal vi have ind, og han er så fucking lækker. Og så har du i forsvarskæden nu på Brasilien 1, 2, 3 icons med Cafu. Vi kommer til at have den åben her. Cafu er inde, så har du 3 icons. Så mangler du 2 icons, og så er der fuld icon hold. Vi mangler selvfølgelig også, de har ikke en defensiv midt, men så kunne man bare bruge Sokratis eller et eller andet der, ikke? Ja, det er stort det her tema. Skal vi fortsætte? Vi connecter en Dinho her. Grunden til, at vi har Dinho her, det er fordi, at op foran, der vil jeg hellere have nogle andre. Op foran vil jeg nok hellere have nogle andre. Problemet er med den defensive her. Dinho, han er jo så lækker, ikke? Han er, og Dinho, hvis du har Dinho andre temaer, så er det Barca, PSG, Milan. Det er der, han har været, ikke? PSG-tema er lidt kedeligt, ikke? Men det kan man også godt gøre, hvis man er en ged, ikke? Problemet med den defensive, det er, at det er enten, som vi siger her, Casemiro. Han har bare dårlig pace. Han er høj rate, han elsker Casemiro. Men 75 pace, og så er der Fabinho. Fabinho her, han har også dårlig pace. Så det er sådan lidt... Vi er ikke så glade for dem. Det er vi. Vi er ikke glade for, Brasilien-temaet på grund af de her... De to langsomme her. Men de får selvfølgelig også nogle opgraderinger. Det får de selvfølgelig også. Og det... Men det der er min problem, det er, at de her to positioner, det er lidt kedeligt. Men nu tager vi Sokratis herind, bare fordi vi skal lave det lidt sjovt. Sokratis, han er ikke defensiv, men nu smider vi det bare ind. Sokratis, han plejer jeg at bruge som cam. Han er 5 weak foot. Han er monster lækker. Han er så lækker, Sokratis. Nu tager vi ham bare her, så vi kan få nogle flere icons ind, ikke? Og så herover, der vil jeg tage en Kaká. Ikke fordi, at det er så lækkert, og det er så smukt, men det er stadig Kaká, og skriv lige et ned i kommentarerne, hvis du kører den skid. Det er stadig Kaká. Sokratis er meget ved at have en Kaká. Kaká, han er der, og han drikker kaffe. Vi kunne også have taget en Rivaldo her, men... Han har 2 weak foot, så han er desværre for dårlig i misten. Rivaldo kommer herned. Ikke? Han har 2 weak foot, desværre han er fucking lækker ellers. Og nu kommer vi til det helt store, ikke? Ronaldo. Med håret. Alt for broken.
Alt for lækker. Og så er der en lille mand herovre, som hedder Pelé. 95 Pelé er jo i starten, man kan have, så du kan have på toppen. 96 pace, 93 pace. Pelé, han har ikke 5 weak foot, men det går nok. Jeg skal nok spille realtimad, og i realtimad, der er ved at så spille med Cristiano Ronaldo, kommer også til at få timer lige og sådan noget, ikke? Og informs og så videre, ikke? Så vi kører med Pelé op på toppen. Det er helt sygt, det her. Jeg spillede her for noget tid siden. I FIFA 19, der havde jeg, prøv at se her, der spillede jeg med det her. Se her, jeg havde ikke lige så mange coins. Så havde jeg de her tre. Prøv at kigge det. Prøv at se på det her. Der havde jeg den her trekant, ikke? Det hele handler om trekant i de her timer. Der havde jeg de her tre her. Lige i starten. Der manglede selvfølgelig, det er selvfølgelig ikke midten med håret, og det er selvfølgelig heller ikke det næste play. Men det var helt sygt, de her tre her. Det var helt sygt. Så forestil dig, hvordan det bliver, når du har det her kort, som er meget bedre end det andet, og når du har det her kort, som er en af de bedste kort i spillet, også til sidst. Altså, det er meget, meget, meget sygt. Og så har vi på cam her, hvis vi skal gøre det så godt som muligt, så har vi Neymar. Jeg vil hellere Socrates i Neymar, men Pelé, Ronaldo, Neymar, og så Ronaldinho, og så Socrates. Lad os sige, ud med Socrates, og væk med Kaká, og så en eller anden. Lad os bare tage her Casemiro. Selvom det er lidt baby, ikke? Så kunne man tage det her kort op, ikke? Men nu tager vi dem, hvad der er. Jeg vil nok helst tage Casemiro der. Så hvis man kan få... du kan få nogle store upgrades her, nogle store misser herinde, så kommer du til at connecte så meget lækkerhed. Og det er Ronaldo, Pelé, selv Neymar. Og vi håber, at alle håber på, at Neymar han får et camcord, så han ikke skal spille det venstre kant, det lort, ikke? Det håber vi, at han får, fordi venstre kanten... Og, altså, jeg siger til dig, hvis Neymar han får et camcord, så kan han både spille angriber og cam, han kan spille midtbanen, de kan rykke ham på alle måder. Jeg lover dig for, at pris Neymar kommer til at koste altså 2 millioner til farven. Han tror bliver lige styrt som Ronaldo, tror jeg. Det tror jeg. Han kommer også til at være helt monster. Han kommer til at være helt monster. Det gør han. Så du, I kan selv se det her tema her, du kan rykke som du vil, du kan få Ronaldinho. Det her er en af de bedste temaer der er. Det er det. Brasilien tror jeg er mega lækker. Vi connecter. Altså, det er helt sygt det her, og når du får dem upgradet senere, der ved, ikke? Senere, så får du Prime Pelé, ikke? Og Prime Ronaldo. Vi kommer til at råd til det, så det, du ved, det er ikke realistisk. Så længe vi stiller klubben, så har vi råd. Stiller klubben, så har vi ikke råd, vel? Altså, du kommer til at få noget helt specielt op foran, ikke? Du kommer til at få 55 shooting, du kommer til at få noget helt særligt. Det kommer du til at få. Carlos moments hernede og så videre. Du kan nok ikke få Ronaldo moments. Det er nok for svært. Pelé moments kan du nok godt få. Det var nok godt for med de her to kan du. Men altså igen, når du har de her to foran, hvad mere skal du så bruge? Du ved ikke. Jeg vil hellere have en Pelé. Der vil jeg hellere have, fordi det er bedre til min playstyle. Der vil jeg hellere have Team of the Year Ronaldo. Han vil jeg hellere have. Men altså, hvis du har Pelé og R9 på toppen, du har Neymar bagved, du har Andinho og så videre, Carlos, så er Brasilien en af de timer, jeg overvejer meget stærkt. Men jeg vil gerne have Cristiano Ronaldo, da han er den bedste på hovedspillet, og hovedspillet betyder meget for mig på hjørnet og så videre. Det betyder meget for mig, fordi jeg er ikke en skidt miss, jeg er ikke sådan en super tryhard. Jeg har sådan en middelniveau i FIFA, så vil jeg hellere have Ronaldo. Men ja, de to gutter her foran, det kan man jo slet ikke klage over, Pelé og Ronaldo. Og jeg siger til dig, hvis du ikke har prøvet det her kort, nu har jeg prøvet det. Det er meget, meget, meget sygt. Og hvis du ikke har prøvet det her kort, så skal du også prøve det, hvis du en dag får rød. De her to kort her er meget, meget, meget sygt. Og især efter, lad os bare sige, 14 dage i FIFA, som det nok bliver, det tager noget tid at pakke, selvom du pakker 8 timer om dagen, så skal du alligevel, du skal også sælge, og så videre, ikke på listen, transferlisten. Ja, så selvom at det tager noget tid at sælge, så når du har de her to spillere, de to op foran, så er altså, det er så stort, at du ikke fatter det. Det er så stort, de er så gode, og det er
du log, og du kører ind i rivals, og så har du det hold her, og de andre sidder sådan, du ved, med en Werner og en Rashford, og så jeg siger til dig, det er sjovt. Og det her, det er for mig det sjove i FIFA med de her spillere. Jeg synes for eksempel ikke, prøv at se her, nu tager jeg bare et eller andet bogstav her. Okay, vi kan også skrive noget, prøv at se her, det er ligegyldigt, ikke? Altså, vi kan også bare skrive, hvad skal vi skrive? Okay. Vi skal, okay, lad os bare se her, positioner, se her, lad os se her. For eksempel sådan et kort her, ikke? Lad os sige det her, sådan et kort her, Foden, eller Verratti, sådan et kort her. Det her, sådan et kort her i slutningen af FIFA, det er røvsyg. Prøv at se statsene, 99 dribling, det er røvsyg kort. Det er ikke det, FIFA er dødt her. Så er det meget sjovere at have en Ronaldo. De der store kort, lad os se, okay, lad os sige her, Firmino, ham her, her ham er helt glemt, hvor siden tema. Prøv at se her, han er 99 nu. De laver kun de her kort, fordi de skal malke de sidste penge mod FIFA. Ikke fordi det er fedt, eller fordi det, der er noget med noget. Det er lortekort, det her. Det er ikke fedt. Vel? Forstår du, hvad jeg mener? Det her det er til slutningen af FIFA, hvor du skal prøve at lave nogle. Så kan du lave nogle tropper, du ved. Hvor høj rated er tropperne, du ved. Ikke? Hvor høj rated er tropperne. Men det er for mig ikke fedt. Vel? Og hvem spiller FIFA i august eller juni måned? Det ved jeg ikke, hvor mange der gør. Vel? FIFA, det handler om at få de store kort. De kort, som andre kan få. Så kan du sige, at FIFA er pay to win. Men altså, selvom jeg har det her hold i starten, ja, jeg vil selvfølgelig kunne klare lidt bedre end normalt. Ronaldo vil score flere kasser end Rashford eller Martial. 100%. Men jeg vil ikke kunne komme giga over alligevel, for jeg vil stadig tabe til nogen, der spiller bedre bold. Der spiller bedre FIFA end mig. Men Brasilien, ingen af de helt store muligheder i teamet. Forestil dig, at du render rum med Ronaldo, Pelé og Ronaldinho i starten. Og Carlos. Altså, bare de fire her. Roberto Carlos, Ronaldinho, Pelé, Ronaldo. Du har Brasilien trøjen på, og det er lækkert. Og plus du kommer til at få dem, der ved Moments og så videre, Prime og så videre. Du har Neymar, de forreste fire her, de forreste fem supertest. Ronaldinho, Neymar, Ronaldo, Pelé er så sygt, at man ikke fatter det. Så ja. Det her team er en af dem, jeg overvejer. Jeg hælder stadig lidt mere til Real Madrid. Men det er meget, meget, meget sygt. Og så snart der kommer nogle gode upgrades hernede, og nogle gode upgrades hernede i forsvar, og det kommer forholdsvis hurtigt, jamen så er det virkelig, virkelig lækkert. Og så kommer Cafu herover også. Jamen, de har så mange store navne, som jeg kan til for. De har også Garincha, ham har vi helt svidt ud. De har Garincha herover. Det har de. Nu tager vi den her. De har Garincha herover. Som også er lækker. Han er ikke så lækker. Men altså, de har på så meget. De har. Nu tager jeg bare Rivaldo hernede. Rivaldo. Nu tager bare en. Bare for sjov, ikke? De har jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 icons. Og så 9 med Kaká, ikke? De har jo trods alt 9 med Kaká. Så det er jo. Så tager vi bare Kaká ind her, og så tager vi Rivaldo væk med det. Så de har jo 9 icons Brasilien. Så kunne du bare have en Garincha og en Kaká på bænken og sådan noget der. Det kunne du sagtens have. Brasilien er en af de temaer, jeg godt kunne finde på at spille. 100%. Det er meget sygt det her tema, og man har det ikke dårligt, når man har det spillet tema. Man har det fedt hele tiden, fordi de er så fede, de her navne herovre. Nå. Husk at like videoen, hvis du er klar til FIFA 22, så liker du videoen. Og hvis du har en kommentar til betydningstemaet, så skriv det. Med et kommentar, hvor man helst.